Amager Hvidovre Hospital er et af landets største akuthospitaler. 85% af alle vores patienter er akut indlagte, og det betyder, at forskning af akutte patienter bliver mere og mere vigtig. Henriette Nielsen arrives at the emergency department after she fainted at home. A blood is drawn for biochemical analysis, and one of the biomarkers tested is SUPAR. SUPAR er et protein i blodet, der siger noget om patientens risiko. Og det er faktisk en test, som vi har udviklet her på Hvidovre Hospital. SUPAR kan være med til at give en helhedsvurdering af patienten inden for det første døgn, for at skærpe opmærksomheden på, om denne her patient fejler mere andet end det, der stod på indlæggelsessedlen. Så scanner vi det her. SUPAR does not provide a diagnosis, but the SUPAR level can give an indication of whether the patient suffers from a severe disease and what the prognosis of the patient is. Populært kan man sige, at det ligesom er immunforsvarets sprog, vi faktisk måler på. Ja, jeg følte mig meget svimmel, men... Hvis immunforsvaret er enormt aktiveret, så alle cellerne aktiverer hinanden. Det gør de ved at udsende nogle proteiner fra en celle til en anden celle, der aktiverer den og siger, gå til angreb og angriber. Så det er et udtryk for alarmberedskabet i kroppen, vi måler på. Og hvis det er meget højt, og det er det typisk med cancer og hjertekarsygdomme og forskellige tilstande, når der virkelig er noget galt, så er der altså kraftig immunaktivering, kraftig inflammation, om du vil. Og hvis SUPAR er lav i blodprøverne, er risikoen for alvorlig sygdom til stede meget lille. Det understøtter så også den kliniske beslutning om at udskrive patienten eller hjemsende patienten. Absolut, ja. Henriette Nielsens blood sample is sent to the clinical chemistry department. Nogle gange overrasker den os. Der var for eksempel en kvinde, som var 48 år, som vi havde egentlig afsluttet udredningen. Men så vi, at SUPAR var meget høj, undersøgte hende yderligere, så fandt vi, at hun havde en tumor i sin nyre, og så blev hun så umiddelbart opereret. Her var der ligesom en test, som gav os noget indikation af, at der var altså noget alvorligt galt her, og vi skulle gøre noget ved det. The SUPAR test is implemented in routine use at Copenhagen University Hospital, and several other hospitals are currently testing this biomarker. Henriette Nielsens SUPAR test was higher than expected. Men med det, du har fortalt os, så kunne vi godt tænke os at lige observere dig i et døgns tid. Skal vi have undersøgt din hjerterytme i det næste døgn? Vi er gode, men vi kan blive bedre. Og det er projekter som SUPAR, der skal hjælpe os til at blive Danmarks bedste akuthospital.